Microsoft Heavy. You get the yeah. YouTuber på sin her lige været her oppe i episode 3. Og da ja. Nu skal Mario Kart. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12, 13, 14, 15, 17, 18. Særlig godt. Jeg arbejder lidt hurtigere på den her, men det ser mig ikke så godt, den tager den her lige nu. Jeg tør ikke bryde en kamp, for der går en guard lige der. Det tog sin tid, men nej, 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 vel, nej, nej. Det siger han ikke, det var ikke godt. Nej, det var ikke godt. Godt, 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 godt. Jeg ved det. Først lov til lige efter det. Okay.
Did the gold sally got the missile? It's like the chapel. Fought me mener. Det må de helst ikke nemlig. Det vil gå rigtig, så vil det gå rigtig galt alt sammen. De skal bare lige installere de der rør, så det går nok til at blive lidt bedre. De arbejder allerede på højtryk. Håber jeg i hvert fald. Go. Kommer den der vaskemaskine? Ja, det kommer der. Nej, hvis du ødelægger bare den, hvis du bare rør den der en gang. Nej, hvis du dør nu. Godt det her alligevel. Ja, det går godt nok. Så er der strøm. Strømmen slår fra, ikke? Flot.
go by the FBI spider place. You mean to place your boy, you will? Naja, tænk også på at starte min egen Minecraft-server. Minigames og sådan noget er bare survival. Men der kommer nok til at gå lidt tid, hvis det skal ske. Hvad er der egentlig lugt om? Det er rigtigt. Det er nok bare sikkert på det. Sælger vores... Nej, det kan vi ikke. Hvad var det lige, der slog? Nej, ikke igen, vel? Nu er jeg træt af det her. Hvor lang tid optagning? Nå, kun en kvarter. Nå, det forresten, det jeg sidder og laver nu, det er, hvordan jeg vil lave en celleblok, ja.
hier teile ich mir, wenn man Bock ist, die Kamera. Bei dem Mal billiger. So, ist ein JLF-Fan. Na, einen bringen.